come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Filled with you in mind. Knock and the door will open. See and you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen og welcome to my world. Ja, endnu en gang, så er det jo ikke min verden, vi skal snakke om, men i mine gæsters verden. Og når jeg siger gæster, så er det fordi, vi har to gæster i studiet i dag. Det er Elisabeth Clark, og så er det Carla Alexandra Nielsen. De er begge i gang med en meget spændende musical, en gammel musical, eller egentlig en gammel bog, de er ved at lave om til musical, der skal køre her i Østjylland. Og musicalen, den hedder Tersens Ildfluer. Er det korrekt udtalt? Det er rigtigt. Ja, velkommen til. Tak skal du have. Hvad får jeg til at gå i gang med sådan et projekt? Ja, det er egentlig din skyld. Ja, altså det begyndte med, at jeg fik den her gammel bog fra min engelsk mormor. Altså jeg er født og opvokset i Irland, og hun sendte mig den her, da jeg var omkring 10 år. Og det er en gammel tjekkisk historie, og den hedder Ildfluer, eller Fireflies på engelsk. Og jeg har altid elsket den her bog. Og så, da jeg senere hen flyttede til Danmark, jeg har en dansk far og en engelsk mor, og jeg har altid elsket den og vil give den videre til mine børn og børnebørn, og egentlig til dansk børn også. Så jeg gik for 3 år siden, så fandt jeg ud af, at jeg kunne have tilladelse til at oversætte den, så gik jeg i gang med at oversætte den til dansk. Og fordi at det er min bog, har jeg altid følt i hvert fald, så har jeg... En af mine sønner, Kai, han har lavet illustrationer, han er kunstner. Og jeg har skiftet nogle af navnene til nogle af mine børns navn og børnebørn. Så den er meget personlig bog for mig. Og så mens jeg lavede research for det, så faldt jeg over historien om en ung pige, der har været i Terezin. Ghettoen, en lille jødisk pige, og hun fortæller, hvordan hun var med i musicalen. Så jeg var sådan, okay, den skal jeg have med. Og var det en koncentrationslejr i Tjekkiet, det her? I Tjekkiet, ja. Og, under krigen? Ja. Og så samtidig så fandt jeg, at det var en professor i Michigan, som havde lavet samlet folk, der har overlevet, og som har været med i musicalen. Så havde hun samlet musicalen. Og så skrev jeg med det samme til hende og sagde, at jeg var i gang med bogen, og jeg synes, det var fantastisk, hvis vi kunne lave noget sammen. Og næsten på dagen, som jeg fik til forbindelse med hende, så min søster her, Elisabeth, hun... du kan selv fortælle, hvad du... Ja, så blev jeg ringet op fra skolens kontor, og så spørger min skoleleder mig, om jeg vil lave en musical på engelsk sammen med alle børnene fra mellemtrinnet, altså 4., 5., 6. klasser. Og den skole, du er på, er... Det er Hadbjerg Skole. Ja, der ligger lidt her uden for Randers, ligger, Randers og Aarhus. Den ligger nemlig lige mellem Randers og Aarhus. Ja. Det er 118'eren, kører lige forbi, det er nemt at komme derhen. Ja. Så jeg havde faktisk hørt om morgenen om alt det, Carla fortalte, at hun havde fundet den her musikprofessor, og at den historie faktisk havde spillet i koncentrationslejrene i Theresienstadt i 1943 og 45. Og så kunne jeg bare... Det var nok den, vi skulle lave så. Så vi begyndte at lave noget research på det, og prøve at finde ud af, om vi kunne komme til at få lov til at lave den her musical i Hadbjerg Skole med vores børn. Fordi den i den her rekonstruerede form, for den rekonstruerede form, fordi noder og manuskript gik faktisk tabt efter krigen. Okay. Så professoren der, hun har jo lavet en masse researcharbejde og har fundet netop, du fortalte, overlevende. Og har også fundet gamle dokumenter. Hun fandt en synopsis, og så var der noget plakat og nogle programmer, og der har været nogle ting på den. Det har været noget en research at gå i gang med. Det har det været. Er rettighederne frie til sådan en musical? Fordi hvis vi kigger, så er den jo i hvert fald over 50 år gammel i så fald, ikke? Ja. Men, og når I så skal til at, hvad kan man sige,
I skal reelt set genskabe den fra bunden af, skal I ikke det? Til trods for, at I har fundet noget forskellige materiale. Ja. Men den er, altså professoren der, hun har genskabt den fra bunden. Ja, altså så den ligger fuldstændig færdig med manuskript og komponist, hvor al musik jo er nyskrevet. Altså selvom det er kendte, i forvejen kendte sange, så er den jo skrevet ind i den her musical. Så der er et helt, ja. Så er egentlig sangene, ja. De er gamle tjekkiske sange. Ja. Så ja. Det er ikke noget nyt. Så det er sange, som tjekkerne de kender til? Det gør de. Ja. Okay. Det går lige i hjertet på dem. Ja. Også din tjekkiske hustru, hun kender dem godt. Ja. Så det er lige før, jeg skal til Tyrkiet og optræde med det en dag. Hvem ved? Det er altså højt på listen. Vi har en drøm. Ja. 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 Men sig mig en ting. Den her professor, ejer professoren så rettighederne til musicalen, så I skal bede om lov for at kunne gøre det derfra? Eller? Altså, Lauren McConnell, hun har copyright på denne her. Sammen med José. Jeg kan ikke udtale hans efternavn. Nej, men... De har copyright på den. De har copyright på den. Men bogen er jo en meget gammel bog, så når du går i gang med at oversætte bogen, så kan du vel gøre det, uden du skal spørge om lov, fordi heldigvis, den er så gammel. Heldigvis. Jeg var vildt jubel, fordi jeg havde troet hele tiden, at det ville være dyrt for mig, og jeg havde ikke penge, at jeg skulle købe rettighederne. Og så kontaktede jeg den tjekkiske ambassade, så siger hun, nej, den er så gammel. Så du kan oversætte og frit fortolke, som du har lyst til. Og det er det, vi har ændret sproget i det, fordi den er meget sådan gammel og sådan... Sådan er det jo. Det var tiden dengang. Ja. Det kan vi jo også se, hvis vi læser nogle af Brødrene Grimms eventyr eller H.C. Andersens eventyr, så var det et andet sprog dengang. Ja. Hvis ikke det var, fordi man sørgede for at gøre det nudansk, så ville det nok ikke tiltale så mange mennesker. De ville have svært ved at forstå det sprog, de skrev. Men hvor langt er du så i den del af processen, der hedder at få det her oversat og få det udgivet? Jeg er færdig med at oversætte den, og så er vi ved at få det rettet. Og så har jeg tilføjet rigtig meget til bogen, fordi jeg elskede at vide noget mere om de der retter, de spiser, de tjekkiske retter. Så jeg tog et sted til Jemmerumov, det er den by, som præsten, som har skrevet bogen, hvor han kom fra. Og så fik jeg lært, hvordan man skulle lave det der. Og så har jeg en anden søn, som er kok, og sammen med ham, så har vi lavet alle opskrifterne, som var i bogen. Så den har jeg tilføjet, plus jeg har fundet ud af, at børn havde lavet tegninger af ildfluer, mens de var i Theresienstadt. Så dem har jeg også tilføjet, og lidt om historien der. Så du har fået lov til at bruge de her tegninger i bogen? Ja, dem skal vi købe rettighederne til. Hvem ejer rettighed til sådan nogle ting? Fordi nogle af børnene her er jo desværre døde. Ja, ja, ja. Altså det er så Prag Jødiske Museum, der har rettighederne til det. Okay. Ja. Og så har jeg fundet en kvinde, som havde lavet en dagbog, mens hun var der med små tegninger, men hun lever endnu. Så hun har givet mig lov til at bruge det. Det er hende, der har ret i. Så det vil sige, at den bog, du egentlig kommer ud med, er ikke kun bare en oversættelse af de oprindelige eventyr, men den er så tilføjet eller tilsat gode retter, havde jeg sagt, og andre fortællinger. Ja. Og de her retter, har du smagt dem så? Smager det godt? Ja, det har jeg. Rigtig godt. Og jeg fik også den bedste kok, en kvinde, der hedder Dobre, som jeg mødte dernede, og hun var bare dygtig til at lave maden. Så jeg har fået collage også, som... Din kone har også sagt, at det har hun lavet her ved juletid. Og nå, for altså, så har jeg allerede smagt nogle retter. Ja, kan man det se. Har vi. Det har hun fortalt mig, at hun har lavet det. Så det var spændende. Plus, at i bogen så er der små figurer, som er egentlig oprindelige nogle insekter. Og så har jeg tilføjet, hvordan de ser ud i virkeligheden, fordi det er lidt forvrænget, når det er tegnet. Så bogen blev meget større, end jeg havde tænkt mig. Og hvem skal så udgive sådan et projekt? Har du fundet et forlag til den, eller står du selv bag? Det udvikler sig. Det har altid været personer omkring mig. Så en af mine sønner, han har bare taget sig det. Og han har begyndt at have hans egen publishing firm, eller hvad hedder det? Ja, forlag. Ja, Dan Marketing. Og så tager han sig. Han tager hånd om det. Og skal projektet så være klar samtidig med musicalen for premiere? Det er vores håb, det er det. Og det var ikke sigtet, da vi har begyndt, har jeg overhovedet ikke tænkt på, at det skulle udvikle sig på den her måde. Men nu viser sig, som du ved mærke i, at det var 70 år for befrielsen. Så det kommer bare til at flaske sig. Det gør det. Og hvordan har det været for dig, Elisabeth, at kaste ind i det her projekt, som din søster så har været sådan en stor del af? Altså, det var rigtig spændende for mig, fordi
jeg havde jo en klasse sidste år, som læser det her råmanuskript, der var oversat, som var en 6. klasse. Og de skulle ind og lave noget respons på det her, og give noget kritik og give noget... Ja, Karla stillede dem nogle spørgsmål, som de skulle svare på, som hun ville bruge til at arbejde videre med bogen. Så det vil sige, at vi kendte historien. En af klasserne på skolen kendte så historien. Da det her det skete, ja... Men så, egentlig, så du har hjulpet mig rigtig meget, fordi jeg er ikke så stærk med det danske. Altså, når jeg skriver... Jeg er dansklærer. Jeg er dansklærer. Ja. Ja. Så derfor har vi haft så meget sjov af det her. Ja. Plus, at Elisabeth hun er i gang selv med en bog, fordi egentlig var det meningen, at du skulle have lavet din bog samtidig med min. Men så kom musicalen i vejen. Så din bog den ligger og venter. Den putter sig lidt. Ja. Hvad bog er du i gang med at skrive, Elisabeth? Er det noget i samme stil, eller er det noget helt andet? Jeg er ved at skrive en bog om... alle børn får diagnoser nu for tiden. Det er moderne i dag. Ja, det er moderne. Så jeg skriver bøger om børn med diagnoser, men det handler overhovedet ikke om diagnoserne. Det handler bare om børn, der er lidt anderledes end så mange andre, og hvad stiller man så op, og så få lavet en spændende fortælling på det, som børn kan relatere til. Det er der, jeg er. Hvordan er børnene relateret så til den her musical? Hvordan er de taget imod den? Altså, jeg tænker, at jeg har egentlig lyst til at sige, at vi spurgte jo vores 6. klasser, hvem er målgruppe for det her? Og de sagde helt klart, 3. og 4. klasse, 9, 10 år, 8, 9, 10 år, der ville de synes, det var en vidunderlig historie til. Så de hjalp os med at finde målgruppen. I det øjeblik, vi går ind og laver det nu som musical med 4., 5. og 6. klasser, så har vi også hele den her historie rundt omkring med, at den er spillet i den her koncentrationslejr. Og det vil sige, fordi at historien bliver lagt ind i den her kontekst, af den her historiske faktafortælling, som faktisk er en del af skuespillet, hvor at vi har Simon Rosenbaum, som fortæller, der skal fortælle, han kommer til at fortælle noget om de her ting under krigen. Han har også selv haft nogle oplevelser. Hans tante og onkel kom til Theresienstadt, hans fætter. Han kommer til at fortælle nogle ting, og fordi at den del er med, så går vi faktisk hen og rækker ud og får fat i nogle... Ja, vi får faktisk fat i hele familien på en eller anden måde. Alle mulige generationer tænker, wow, hvad er det her for noget? Og Simon Rosenbaum, kommer han selv til stede, eller sådan han speaker det ind på forhånd, så det bliver afspillet under musicalen, eller hvad er planen der? Altså, Simon Rosenbaum, det er jo helt fantastisk. Han kommer. Han har bestilt plads på et hotel i Randers, og han glæder sig rigtig meget. Og han samarbejder i København med vores instruktør. Vi har fået en professionel instruktør også. Thomas Amt Kofod hedder han, som normalt spiller hovedrollerne på det nye teater i København. Er musicalskuespiller og underviser også på Musicalakademiet i Fredericia. Og han har faktisk sagt ja til at instruere os og skal spille en af rollerne. Og hvad er grunden til, at han engagerer sig i sådan et stykke? Han må jo nok se til i sit... professionelt liv. Har han selv nogle relationer til det på nogen måde? Eller? Altså, jeg var lidt heldig, fordi at jeg har kendt Thomas sådan lidt på kanten i mange, mange år. Og har ikke snakket med ham i mange år. Og så fik jeg bare en fornemmelse af, at jeg skulle prøve at ringe til ham. Og ringer til ham og snakker lidt med ham om det. Det må vi snakke ordentligt om, siger han. Så vi havde en formiddag, en 2 timers lang telefonsamtale om det hele. Og da der var gået en uge, så sagde han, det vil jeg være med til. Det ville han bare. Det kunne han mærke. Så må vi finde ud af, hvordan vi gør det, ikke? Fantastisk. Ja. Og det er også skønt, Simon Rosenbaum er jo en ældre herre i dag, men han er jo lidt af Ben Fabricius Bjerre, som jeg arbejder lidt sammen med, til trods for Ben Fabricius, han er 90, og Simon han begynder da også at nærme sig den alder. Stadig en mand i fuld vigør, der er åndsfrisk og det hele stadigvæk. Ja. Det bliver da en oplevelse at fremme med. Det er fantastisk, ja. Og hvad med de her børn, der så er en del af forestillingen? Det er jo børnene, der er hovedkræfterne i forestillingen, til trods for at de her rutinerede herrer indover. In a school, we thought, wow, we would just love to make that musical here. You are free. Because you were naughty. Because you were naughty. And got hurt. Mama is sad. I don't want you. I don't want you. Tell your fault. Papa's disappointed. It's all your fault. You're going to freeze. All alone. Freeze. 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 Freeze.
I just had a wonderful bath. Oh, never mind. Project! Don't do it like that! They have to be put carefully, one on the top of the other. Don't tell me what to do. You can do it yourself, if you think I'm not doing it right. Mother, Project isn't doing it right! Tattletale! Good for nothing! Cry, baby! Oh, Project! Vi har jo nogle fantastiske unger på skolen. Sofie og Esben, der skal spille de bærende roller, børnerollerne. Det handler om en lille ildfluedreng og så hans veninde, som også er en lille ildfluepige og deres opvækst, kan man sige. Det gør de rigtig godt. Så har vi jo et helt kor, der synger musical-melodier. Og så har vi også kaldt på lidt voksne. Vi har jo været så heldige at møde to tjekkiske, smukke unge kvinder her i Randers, som har talenter inden for det her. Jeg har spurgt, om de havde lyst til at være med, og det har de bare sagt ja til. Så Lucy Ulriksen, hun laver, ja, det er jo din kone, hun har faktisk lavet alt. Den har jeg hørt om. Ja, du har hørt om hende. Hun laver al koreografien til os, plus at hun spiller den ene hovedrolle som godmother, altså gudmoren i stykket, som er Beruskas mor. Og så har vi søster Anna Vankova, som spiller moren til vores lille helt Brocheck her. Så hun går sådan og holder ham lidt i ørene undervejs i det her stykke. Ja. Ja. Hvad hedder det? Hvor lang tid varer sådan et stykke? Så er det sådan typisk 2x45 minutters musical, eller hvor lang tid kommer det til at vare sådan? Altså, det varer nok en time og et kvarter, og så bliver det ud i et. Okay. Men fordi der er så mange skift undervejs, og der sker så meget forskelligt, så tror vi, at folk de vil sidde helt tryllebundne hele vejen igennem. Vi har det i hvert fald sjovt, når vi læser manuskripterne igennem. Vi morer os rigtig meget, når vi arbejder med børnene også. Så. Hvordan kommer det her med, at det blev opført til Risenstart? Hvordan kommer det ind i selve musical-stykket? Altså, at de opførte, har I koblet det ind på en eller anden måde? Eller er det bare det, der er udgangspunktet for, at man laver den? Altså, Lauren McConnell, hun har skrevet ind en prolog, altså sådan en ligesom tale ind, som tilhørte ja, den kvinde, du fandt, der hed Vera Meisels. Fordi at hun var fortæller i Michigan, da den blev opført her for et par år siden første gang, den der rekonstruerede musical. Ja. Og det er der, hvor at hun har givet plads til, at der kan være, det kan være hvem som helst, der er den fortæller. Og det er der, vi har kaldt på Simon Rosenbaum. Som er fortæller. Og det vil sige, at han skal faktisk også skrive sin egen. Han skal skrive sin egen historie ind i den der fortælling. Så det bliver en virkelig ægte fortælling. Så selvom det skal handle lidt om Theresienstadt, vi skal have videre om, så skal det handle rigtig meget om ham og hans vinkel på krigen. Sådan, så det bliver et stykke levende historie. Men også det sidste, er det ikke også, han fortæller lidt også det sidste? Der kommer, og så kommer der noget fakta i en epilog, hvor at den fortæller, at i bogen, det vil jeg ikke afsløre her. Det skal ikke afsløre det. Det må jeg ikke, men det bliver samlet, altså til sidst bliver fortællingen samlet på en fantastisk måde med den forfærdelige historie, den har udspillet sig i. Det må jo koste nogle penge at sætte sådan en musical op. Hvad gør I for at finde finansiering til det slags ting? Altså, det beundrer jeg dig. Jeg havde en skoleinspektør, der besvimede, da jeg sagde til ham, jeg vil godt have 120.000. Han var meget sød. Men skolebudgetterne er ikke, hvad skolebudgetterne har været. Nej. Jo. Mm. Da vi begyndte at kalde de her professionelle folk ind, der jo lever af det, så vidste vi, at nu skal vi faktisk have nogle penge til det her. Fordi vi havde også brug for en, der kunne spille klaver. Og ikke bare spille klaver, vi havde faktisk brug for virkelig en pianistinde eller pianist. Og så finder vi Anna Nadirjan, der også bor her i Randers, som hun er armensk og kvinde, og hun har boet i Grækenland i mange år og har været professor nede på et konservatorie dernede og er blevet dansk gift. Hun har sagt ja til at spille det hele for os, og lige nu, mens vi sidder og snakker her, der træner hun med vores solister ude i Hadbjerg på top professionel plan. Og de skal have noget løn, for de lever af det. Så de der 120.000, de blev faktisk det er blevet til 250.000, vi har brug for. Og hvor finder man de penge? Jeg går ud fra at skoleinspektøren åbner sin skuffe, og siger, den er også tom. Hvor finder man så nogle penge? Jeg ved, I har været ude blandt andet og benytte nogle af de her nye ting inden for IT, blandt andet Kickstarter, har du fortalt mig lidt om på et tidligere tidspunkt, for at samle lidt ind. Ikke? Ja. Altså, vi har lige nu Kickstarter kørende, så alle, der ser det her, synes, det er spændende. De kan faktisk gå ind på Kickstarter, og så kan de smide en 10'er eller en 50'er ind og være med til også at hjælpe. Og gerne noget mere, ikke?
Ja, det kan man selv bestemme, ikke? Det kan man selv bestemme. Ja. Ildfluerne er en musical, der blev opført for første gang i 1943 i Theresienstadt af indsatte jødiske børn sammen med indsatte professionelle jødiske kunstnere. Musikteaterstykket om de små lysende væsener med deres korte, men smukke, meningsfulde liv lyste op i børnenes svære omstændigheder dengang. Fortællingen er oprindeligt et elsket tjekkisk børneeventyr, som netop er oversat til dansk for første gang. Ligesom det er første gang, at dette teaterstykke er nået til Danmark i sin rekonstruerede form. Lavet af holocaust-dramaturg ved Central Michigan University, Lauren McConnell. Hadbjerg Skole er gået i samarbejde med nutidige professionelle kunstnere og de lokale landsbyers foreninger for at skabe dette projekt, som er helt igennem unikt. Vi vil invitere dig til at være med til at mindes børnene fra Theresienstadt ved at støtte vores forestilling i Hadbjerg. Og vi er i en luksusposition nu, så vi manglede faktisk kun de sidste 20.000 til at være på den kvarte million nu. Og det er den, vi er ude at bede folk om. Er der nogen, der vil støtte os med de sidste 20.000? Vi har fået støtte fra Kultur- og Fritidsudvalget i Favrskov Kommune. Vi har en underskudsgaranti fra skoledirektøren, der støtter det her. Vi har Landsbyrådet, der har givet os 65.000 i Favrskov, der sagde ja, det vil vi gerne hjælpe med. Vi har fået noget fra en tysk fond, vi har søgt hos, og provstiet. Menighedsråd og provstiet, provsten har givet os penge til det her. Så når vi begynder at samle alt det her, så bliver det, noget. Så bliver det med de her 20.000 kvart million. Og så sælger jeg jo billetter. Det er jo ikke sådan, at man skal have en elev på skolen eller noget andet, nej, for at komme ind og se den her musical. Man kan købe billetter til den, foruden på en hjemmeside, eller hvor køber man billetterne? Ja. Det er jo til april, den får premiering. Ja. Man kan finde os på to måder. Man kan gå ind, det er en del af vores budget. En del af den kvarte million, det er, at vi håber på at få 30.000 ind i billetter, ikke? Ja. Man kan finde os på Hadbjerg Skoles hjemmeside, Skoleporten. Der kan man finde alle de links, man har brug for. Så hvis man googler Hadbjerg Skole, Skoleporten, så kan man finde det. Man kan også, hvis man sidder på Facebook, så kan man simpelthen skrive Theresiens Ildfluer, og så kommer vi frem. Og på den Facebook-side, der kan man også finde alle de links, man har brug for. Så der kan man købe billetter igen? Og der kan man købe billetter, der er links til billetsalg. Netbilletsalg. Og hvor opføres den henne? Er det på skolen, eller hvor opføres den her musical? Vi har en hal, der bliver omdannet til en teatersal, hvor at vi regner med, at der kan være en 350 mennesker. Der er plads til flere, men vi vil gerne være ikke for mange. Ja. Hvor at vi bygger den om til en teatersal. Så det er der, vi skal være. Og det er nemt, hvis man kommer med bus, fordi man kan se hallen, når man står i bussen ud i Hadbjerg, så vender man sig bare om, så kan man se hallen og gå derop. Og mange gange bliver den her forestilling opført? Vi opfører den for at fejre 70-året for befrielsen. Så én gang? To gange faktisk. To gange. Den bliver opført den 4. maj om aftenen kl. 19.30. Der bliver et helt fantastisk befrielsesprogram rundt omkring det også, så hvis man siger ja til det, så kommer der til at ske mange dejlige ting. Man kan også, hvis ikke man bryder sig om at gå ud om aftenen, så kan man den 5. maj kl. 15 spiller vi en eftermiddagsforestilling for dem, der har mod på at komme der. Ja, fantastisk. Og jeg tror, man skal være hurtig, fordi der er rigtig mange omkring os, som er begyndt at købe billetter nu, så det er godt at komme i gang. Man kan vel også sige, at da man opførte den i denne her koncentrationslejr dengang, der har det jo formodentlig heller ikke været professionelle folk, man havde inde over. Det her, eller hvordan var det, det var? Det havde de faktisk. Havde de. Altså, de havde ikke penge til kostymer og sådan noget. Det lavede de med alt, hvad de kunne finde. Men de havde de bedste skuespillere til at spille orkester og alt muligt, fordi at de var også jøder. De var også jøder og blev sendt, og blev sendt afsted. Ja. Og lidt det samme troede det blev i Hadbjerg Skole, at de har heller ikke penge, men at de kan selv lave deres kostymer og alt muligt, men vi vil have de bedste
skuespiller også, og det bedste musiker, og hvad det kan lade sig gøre. At få det i det samme tråd, at det var der. Ja, fantastisk. Og nu er jeg jo sådan, vi begynder at nærme os afslutningen. Og så har jeg jo en anden lille sjov ting, som ikke har så meget med stykket at gøre, men det er jo, at jeg har jo kaldt jer søstre et par gange. Men I er jo ikke rigtig søstre. Hvordan er det lige, det hænger sammen? Altså, jeg har sådan set adopteret mig selv ind i Elisabeths familie, fordi jeg er ældre end Elisabeth, og så blev vi rigtig gode venner, og hendes forældre levede længere end mine. Og så, hendes forældres hjem minder bare om mine forældres. Men hvordan lærte I hinanden at kende? Altså, hvor kommer det ind? Du kommer fra Irland og har en dansk far og en irsk mor, ikke? Ja, og jeg kom til Danmark. Altså, vi tilhører begge to den samme trossamfund, så det er egentlig der, vi lærte hinanden at kende. Og så har vi bare klinget sammen. Altså, vi har det godt sammen og tænker meget på den samme måde med tingene. Og så I er søstre i ånden i hvert fald også? I hvert fald. Ja. Det er vi. Fantastisk. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kom ind og fortalte jeres historie. Det har været så dejligt tak, at være her. Tak, fordi du ville have os. Og held og lykke med projektet. Tusind tak. Og derved er vi kommet frem til vejs ende i Welcome to My World i denne her omgang. Jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Tak, fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you step on in? Miracles, I guess, still happen now and then. Step into these arms and leave your cares behind. Welcome to my world, built with you in mind. And the door shall be open. Seek, and you will find. Ask, and you'll be given the key to this heart of mine. I'll be waiting there with my arms unfurled, just for you. Welcome to my world. Knock, and the door shall be open. Ask, and you will find. And you'll be given, oh, the key to this heart of mine. I'll be waiting there with my arms unfurled, waiting just for you. Hey, welcome to my world. Thank you.